Hvad så det allesammen? Det er KVTS her, og jeg er tilbage med noget mere Speed Builders, og i dag skal vi simpelthen bygge en carrot, og så skal vi placere nogle grise, skulle jeg til at sige. Vi skal placere nogle af de her små krabater, og nu må vi så se, om hvordan vi klarer det. Det skulle vi meget gerne gøre rimelig fint, tænker jeg, umiddelbart. Jeg ved ikke helt, hvor de skulle placeres henne, men jeg tænker, vi har styr på det alligevel, sådan nogenlunde, eller så får vi styr på det. Her måske. Den skulle være der. Så skal den her være her. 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 Det ved jeg ikke. Det er også lidt lige meget. Jeg tænker, vi klarer den alligevel. Om vi vinder eller ej, så skal vi nok se, om vi får gjort det godt nok. Men det ved jeg ikke. Jeg tror ikke, det er så altafgørende. Der er i hvert fald nogen, der nok har klaret det værre end mig. Kan vi egentlig løbe hen på hinandens platform nu? Nej, okay. Jeg kan falde herned og så aldrig nogensinde finde ud af noget som helst om, hvordan jeg klarede mig. Okay, det er jo også super fedt, at jeg bare skal flyve igennem verden til, ja, en uendelighed. Det er dejligt. Må jeg eventuelt komme tilbage på min ø? Nej, okay, jeg skal bare fortsætte med det her. Det er fint. Buzza! Så vi skal bygge tre bier. De burde være ret så lige til, tænker jeg. Vi skal bare lige have placeret den der op i luften først, tænker jeg. Hvor højt op skulle den være? Den skulle da være en højere, skulle den ikke? Tror jeg helt bestemt den skulle. Sådan der. Og øjne på. Den er nuttet. Den er rigtig, rigtig nuttet. Og sådan der. Og whoopty. Den skal faktisk være den anden vej rundt. Så det er sådan lidt fjollet. Så gør vi bare lige sådan der. Og whoopty. Og whoopty. Sådan der. Sådan der. Så kører vi. Det er lang tid siden jeg spillede det her. Så hvis det er, at jeg virker lidt rusten, så er det derfor. Der var en gang, hvor jeg spillede det her rigtig ofte. Det gør jeg ikke mere. Og det er der en god grund til. Jeg ved ikke, hvad den gode grund er, men der er en god grund. Og hvorfor er det, jeg altid skal falde ned igennem universet og bare aldrig nogensinde se, hvordan jeg klarer mig? 72%. Det er ikke godt nok, men jeg skal lige varme op. Og så når det er, jeg er varmet op, så bam, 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 så klarer vi den rigtig godt. Jeg håber ikke, at det var mig, der faldt ud. Eller røg ud. Var det det? Nej. Okay, det må være sådan et påsketema, vi er ude i. Det må det vel næsten være. Jeg ved ikke helt, hvad bier har med påske at gøre. Rød. Okay. Så rød. Det må jeg indrømme. Det ved jeg sørme ikke. Blå var her et sted, så var der en blå herover et sted, og så var der her måske, og der. Bum. Så, eller ham der, han placerer den der gule hjørne, så må det være sådan, den er. De her to, de var op af hinanden på en eller anden snedig måde. Jeg ved ikke helt hvordan, men noget i den stil her. Jeg tænker umiddelbart, at det nok skal gå. Og hvis der er, vi skulle ryge ud, ved I hvad, drenge og piger, så er det ikke værre, at vi bare tager en rundt mere. Men jeg tænker umiddelbart, at det her, det må være godt nok. I hvert fald til at starte ud med. Nu lykkedes det mig faktisk at få fløjet op. Okay, jeg får i hvert fald en rigtig, to rigtige. 36%. Der står 37. Er det godt nok? Ja. Jeg havde styr på det fra dag 1. Jeg vidste, det ville gå. Chokolade. Okay, den er nem nok. Den burde i hvert fald ikke være umulig. Det tør jeg love, at vi nok skal klare. Så skal vi så ikke placere det forkert, jo. Nej, panik. Vild panik. Der er ikke nogen grund til at panikere nu. Vi har stadig tid. Bare rolig. Det skal nok gå. Og hvis det ikke går, ja, så går det ikke. Bum og bum. Det her, det virker ikke rigtigt, gør det det? Jeg har gjort et eller andet forkert. Det skulle være skiftevis. Skiftevis. Og bum bum. Ja, ved I hvad, vi tager det som det kommer. Jeg troede, jeg ville kunne klare den bedre, end jeg gjorde. Men det lykkedes mig så åbenbart ikke alligevel. Jeg havde placeret 2 blokke forkert. 3 blokke eller sådan noget fis. Så det går nok. Vi er 91%. Det er langt bedre end mange af de andre. Så det går. It's an egg. Det er overhovedet ikke et æg, det her. Jeg er altså ked af, at jeg måtte fortælle dem det. Men det er altså ikke et æg. Okay, gul. Okay. Jeg tror, at min strategi for i dag, det må være bare at tage det stille og roligt. Og så se, hvor langt vi kommer. Fordi ved I hvad, der er ikke nogen grund til at stresse over det. Fordi det får vi ikke rigtig så meget ud af. Skulle den her være 2 høj, og så gå ind, eller skulle den gå en yderligere ud? Jeg tror, den skulle faktisk gå en yderligere ud. Skulle den ikke det? Jeg ved faktisk ikke, om den.
nu går det da helt galt. Den der, den skulle ikke være der, den her spids. Men ellers så skulle den være en højere, og så... placere en masse blokke, tænker jeg. Det skulle nok have været hult, egentlig. Skulle det det? Kan vi flyve ind i det her, og så finde ud af, om det skulle have været hult? Det skulle nok have været hult. 52%, det er bedre end 4%. Ja, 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 jeg ved ikke om det der, det var 4%, men det var i hvert fald bedre. Okay, stroll through the woods. Okay, så skal de her stå over for hinanden, det skal de. Okay, sådan der. Og sådan der. Sådan der. Sådan der. Sådan der. Der skulle nok være en længere afstand, faktisk. Skulle der ikke det? Det tror jeg. Nu satser vi i hvert fald lige på dem her første omgang, og så skal der være nogle pressure plates forskellige steder, og nogle noget græs et eller andet sted. Jeg ved ikke helt, hvor de skulle være, men det finder vi ud af. Eller det gør vi så ikke, men eller det gør vi så alligevel, men... Sådan der. Det er da perfekt. Er det ikke det? Jeg tror, det er det perfekt. Det kan godt være, at vi måske ikke har fået den helt perfekt alligevel, men... Nej, okay. Vi får lov til at flyve igennem igen. Nå, men så kigger vi ned, og så får vi lov til at lige at se. 75%. Er det nok til at vinde? Eller i hvert fald gå videre? Ja, ja, ja. Mario godt. Mario godt. Han kom ikke videre, så det er jo fint nok. Det er i hvert fald en start. Må vi så eventuelt få lov til at være med? Goodie basket of tastiness. Okay, vi kan så ikke få lov til at kigge op, så der skal være rød. Okay, grøn og gul, og så blå. Jeg glemte at kigge på selve den der goodie. Halløjsa. Det var måske lidt fjollet. Må det ikke, det går alligevel. Skal den her være solid? Det tror jeg ikke, den skal. Sådan der. Sådan der, sådan der. Sådan der. Jeg ved, jeg glemte at notere mig farven ned, fordi jeg havde travlt mig lige pludselig, at jeg ikke havde fået styr på det her. Ja, det ser ikke rigtigt ud. Det ser overhovedet ikke rigtigt ud, drenge og piger. Ja. Jeg er noget der placerer lidt flere blokke end ham, så jeg tænker umiddelbart, at 31% er nok. Nej, okay, det var det ikke. Hvordan er det? Okay. Jamen, vi blev nummer 2, så det er jo et eller andet sted slet ikke godt nok. Men næste runde, der klarer vi det lidt bedre forhåbentlig. Okay, vi er klar til anden runde, og den her gang, så går det forhåbentlig lidt bedre. Nu er jeg i hvert fald varmet lidt op, og så må vi håbe, at det går. Den her, den burde ikke være umulig, men jeg tror, jeg har haft den før og fejlet slemt, så det håber jeg ikke sker igen. Men den her gang, der har jeg i hvert fald kigget på den, så må det ikke det går. Sådan der, den skulle være 3 høj, ikke? Det håber jeg. Nu bliver den i hvert fald sådan. Sådan der. Nej, det skulle den nok ikke så. Med mindre. Sådan der skulle halen se ud og sådan der. Hvad gør jeg forkert? Hvad gør jeg forkert? Hvad gør jeg forkert? Sådan der. Ja, ja. Det havde jeg styr på jo. Det ligner overhovedet ikke en mus jo. Altså, mit lignede heller ikke en mus, men det der ligner da slet ikke en mus heller. Nå, men lad os se om vi igen kan minde det her slag. Det ville i hvert fald være rigtig, rigtig rart. Det ville i hvert fald, ja, det ville være godt. Jeg tror faktisk, at vi var den eneste, som ikke var tæt på. Eller, vi klarede den jo så 100% alligevel, men jeg tror, vi var dem, der klarede det værst af dem, der klarede det. Var jeg ikke det? Jo, det var jeg. Okay, så der skal der være en op på toppen. Og sådan der. Og så skal den her være herhen et eller andet sted. Der og der og der og der og der. Bum! Så er den overhovedet ikke tæt på at ligne. Det er jo interessant nok. Jeg synes ikke rigtigt, det kører for mig i dag. Det vil jeg da blankt erkende. Men jeg kan nok ikke rigtig komme med en eller anden dårlig undskyldning med, at det er fordi, jeg er ude af form. Fordi det gælder bare om at kigge og så bygge hurtigt. Og man behøver ikke engang at bygge synderligt hurtigt. Det er bare mig, der er lidt tosset i dag, tror jeg. Men mon ikke det går alligevel? Mon ikke det går alligevel? Det håber jeg da i hvert fald. Nej, så flyver vi igennem hele universet igen. Nej, det gør vi ikke. Vi kan svømme i dag. Hvorfor kan vi svømme? 52%. Er det nok? Nej. Eller jo, det var nok, men det var ikke særlig godt. Flat screen TV, den burde ikke være umulig. Den har vi haft før, rigtig mange gange, så det burde ikke være umuligt. Nej, det gør det. Hvad? Hej. Vi klarer den. Kom så.
Og vupti, vi skal lige have knapperne placeret her. Bum. Så er den ged barberet. Hvor højt skal det her være? Det skal være 3 højt, ikke? Sådan der, sådan der, sådan der, sådan der. Og vupti. Så er den styr på det. Det er jo næsten dansk, det jeg snakker. Det er dejligt, ikke? Sådan der. Og vupti. Vupti, vupti. Så var vi den første lige pludselig. Ud af det blå, så klar, kunne til det var super godt. Ja! Det er lækkert. Det var også sådan lidt underligt, men vi bliver nødt til ligesom at klare det godt. Og når der er, vi klarer det godt, så bliver vi ligesom nødt til at være hyped omkring det, for ellers så... så klarer vi det jo ikke godt. Det giver god mening. Nå, vi ikke klarer det 100%. Der er en, der ikke klarer det særlig godt. Han rører forhåbentlig ud, eller formentlig. Og det gjorde han simpelthen også. Så nu må vi se, hvor langt det kan bære os. Altså en anden plads er jo heller ikke dårlig på nogen som helst måde, men det er jo ikke en sejr. Den burde ikke være umuligt på nogen som helst måde. Sådan der. Kom så. Jeg synes, det er lidt ærgerligt, de ikke bruger vand i stedet for. Det havde nok set lidt bedre ud, måske. Skulle den være 2 høj? Det må den jo næsten skulle have været. Og... Sådan der. Det kører... Wow, jeg skulle til at sige, det kører, men det kører jo... Det kører jo overhovedet ikke. Hjulene på bussen drejer i hvert fald ikke rundt. Sådan der. Og... Perfekt, mand. Kovacs in the top form, mand. Jeg er jo totalt godt med lige pludselig. Ud af det blå, så kommer Kovacs bare ind fra siden og siger gadagadang, og så klarer han det bare helt perfekt. Jeg tror faktisk, de fleste får en perfekt match her. Eller hvad? Nej. Der var nogle enkelte, der fejlede. Åh nej, hvor kejlede. Nu må vi se, om vi kan vinde. Ja, jeg ved det ikke. Men umiddelbart, så tegner det jo rigtig godt. I de sidste 2 runder, der har vi været den første, og der har kun været 3 af os, der har fået den perfekt. De sidste 2 runder, det har så været de samme, men jeg har stadig været den, der klarer det hurtigst. Så må ikke, at vi på en eller anden måde kan trække noget positivt ud af det, det kan vi da håbe på. Den burde heller ikke være så svær. Det håber jeg ikke. Nu har jeg i hvert fald sagt, den ikke burde være så svær, så det burde den ikke. Bum. Og bum. Og bum. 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 Og bum, hov, bum, perfekt, man. Nej, vi var ikke de hurtigste i dag. Øv. Og han mangler den på toppen, og han har også styr på den. Øv. Ham derovre, han fejler lidt. Nej, okay, alle klarer den. Øv, det er da irriterende, sådan noget der sker. Long road. Det er jo ikke en særlig lang vej, eller gade, eller ja, lad os bare kalde det vej. Det der irriterende, at vi skal placere double slaps. Det kan da være, at det er det, der måske kommer til at koste os sejren. Vent, hvis man kun placerer en halv slap, tæller den så som et halv point? Altså en halv blok? Eller skal man have begge to, før det tæller overhovedet med i regnskabet? Så det er jo ikke til at vide, og det har jeg heller ikke rigtig i sinde at prøve at finde ud af i dag. Fordi ved I hvad, det koster for mange dyrebare sekunder at prøve sådan noget der, tosset noget. Og den skulle være her. Og bum. Perfect match. Vi var de hurtigste, vi var de eneste, og det er skønt at se. Og vi var overhovedet ikke de eneste. Der var også en anden en. Okay, fair nok. Lad være med at være så overivrig omkring din egen præstation, KVG, når du ikke er den eneste. Nå, men jeg tror det er alligevel yes, I assassin ryger ud. Desværre assassin. Det er selvfølgelig ærgerligt, men du har simpelthen også bare været det svageste led. Farvel. Pink Flamingo. Den her, jeg har haft kvaler med tidligere. Den har jeg da bestemt haft kvaler med tidligere. Så 2-3. Okay. Ja, det der 2-3, det gav overhovedet ikke nogen mening. Men jeg håber alligevel, det gav en lille smule mening. Skulle den være 3 ud sådan her? Og jeg håber, det her det er godt. Jeg tror, jeg gjorde det til den gale retning, gjorde jeg ikke? Eller hvad? Jeg tror måske, at den skulle have været den anden vej. Den skulle have været centreret på, skulle den, ikke? Jeg føler lidt, jeg har gjort et eller andet helt forkert. Nej. Det er ikke helt forkert. Jeg har bare lavet halen lidt forkert. Og okay, jeg har gjort det helt forkert. 53%, er det nok? Nej, det var det ikke. Vi tager en rund mere. Så vi er blevet nummer 2 og nummer 3. Og det er altså ikke nummer 1, og det vil jeg rigtig gerne blive. Så hvis vi ikke bliver nummer 1 nu, så bliver jeg lidt ked af det faktisk. Okay, vi er blevet klar til tredje runde, og den her gang, så vil det i hvert fald lune rigtig meget med en sejr.
Og jeg er også tilfreds med en anden plads eller en tredje plads, men under det, så vil jeg ikke være særligt tilfreds. Okay, music desk. Så hvis vi starter ud med grøn, og så lidt mere grøn, og så lidt mere... Ja, okay, det klarer vi. Den burde ikke være svær. Bum. Og... Sådan der, og så skal vi ellers bare placere sort for resten af pengene. Bum. Det burde ikke tage for lang tid. Det burde faktisk være til at overkomme og være en overskuelig opgave. Perfect match som den første! Det siger ingenting, men altså, det vidner bare om, at jeg kan placere nogle blok hurtigt, ikke? Og det er vi glade for her i Copetas Gaming. Det er vi da, selvfølgelig er vi det, men så er der så til gengæld 16 sekunder, hvor jeg bare skal rende rundt og sige en masse mærkelige lyde. Skal vi prøve at se, om jeg kan sige som en tulipan? Jeg ved ikke, hvordan en tulipan siger. Den vokser, ikke? Men nu tager jeg min kazoo, og så laver jeg sådan en... Det er en tulipan, der vokser. Nu ved I det. Det er overhovedet ikke sådan, en tulipan lyder, fordi en tulipan, det er en plante. Men det var en god historie. Nå, lad os se, om vi klarer os lige så godt i næste runde. Eller næste opgave, eller hvad... Ja, det er vel næste runde. Okay. Han blev elimineret. Rip. Det er selvfølgelig ærgerligt. Long Road! Den har vi haft før! Long Road! Den har vi haft før, og den burde vi altså også godt kunne klare igen. Det kunne egentlig godt være, at man måske skulle vente med slapsene, men trods alt er det det, som fylder mest. Så lad os gøre det. Lad os gøre det. Sådan der. Vi placerer bare en hel masse slaps. Slap det lige af. Med de slaps. Nej, jeg glemte at kigge på, hvor den der bum skulle være. Eller jeg ved ikke, hvad det er, men jeg tror, den skulle være på denne her side her. Kan det ikke passe? Og bum. Perfect match som den første! Og så kommer Trouble M. Trouble M var også den anden nummer 2 lige før. Så det er let noget fierce, og han klarer det lige så godt. Men nu må vi så se, om jeg kan være den heldige, der vinder det hele. Eller om jeg skal være... Den dårlige, der taber det hele til slut. Men nu må vi i hvert fald se. Det kan også være, at jeg bare fejler miserabelt i næste runde, og så bare falder ud og taber. Men det vil jo så ikke være så fedt, kan man sige. Okay, så det skal være 2, 1 og så 3. Yes, den burde ikke være svær. Den har jeg haft før. Sådan der. Lad os placere dem her først, hov. Bum, bum. Og bum, bum, hov. Det er forkert. Panik. Bum og bum. Nej, dør på dunk. Klarer det før mig. Og så kommer Trouble M. Jamen, hvis jeg ikke havde fejlet. Det er fuldstændig ligegyldigt, hvilken rækkefølge man gør det i. Men sæt nu, at jeg ikke havde gjort det forkert, så havde jeg jo faktisk klaret mig rigtig godt. Men nej. Sådan skulle det desværre ikke gå. Det er selvfølgelig beklageligt, men sådan er det jo. Vi kan ikke vinde hver gang. Og hvis der man vinder hver gang, jamen, så er det ikke en udfordring. Så nu må vi se, hvem der ryger ud. Var der overhovedet nogen, der ikke klarede den perfekt? Ja, okay, han gjorde ikke, eller hvad? Hvad er der ikke perfekt ved den? Var den ikke helt identisk med min? Nå, det ved jeg ikke. Home from school, home from school. Det hedder det overhovedet ikke. Okay, så det skal være et bord her, og en sofa der, og sådan der. Okay. Så lad os placere sofa. Eller det er ikke sofaen, det er bordet. Det må gå helt ud til kanten, formoder jeg. Bum. Og så skal der bare være sådan en her, hele vejen hen igennem. Der skal også være en knap på hvor... Nå, der mangler der sådan en der. Lad os lige placere sofaen her. Jeg ved ikke helt, om jeg når at blive færdig med den her. Det vil i hvert fald være lækkert, hvis jeg gjorde. Men nu må vi se. Der er Trouble M livet. Hvorfor livet Trouble M? Du er min eneste konkurrent. Okay, ikke min eneste, men min største konkurrent. Det kan være, han måske blev hjemme fra skole, og så fik dårlig samvittighed over, at han var blevet hjemme. Men lige nu, der tegner det til, at jeg måske vinder den her runde. Altså, det håber jeg da i hvert fald. Så 88%, det er bedre end 10%, kan man sige. Så det tager vi som et positivt tegn. Nu må vi så se, om vi også kan vinde det hele samlet. Det vil i hvert fald være lækkert. 1v1! Nej, hvor hyggeligt, var. Så står der lige sådan en lille villager der og der. Lad os bare lige placere dem først, så de ikke går i vejen. Bum, og bum. Det er overhovedet ikke, fordi de kan gå i vejen. Bum, og bum, bum. Jeg behøver ikke at sige bum, gør det? Det tror jeg ikke, jeg behøver. Bum, bum, bum. Og så skal vi lige placere det herover. Det kan faktisk godt være, at jeg måske burde satse på nettet først. Men det gør jeg ikke, kan jeg så løfte sløret for, fordi det er lidt for sent at gøre nu.
Bum, bum. Jeg siger stadig bum. Det beklager jeg. Men det er fordi, lige nu, der koncentrerer jeg mig rimelig meget om at nå det her. Bum. Ej, nu stopper jeg. Stop med det der. Og så mangler vi den sidste. Og det giver ikke nogen mening, at vi manglede en, når der... Hvad? Er der et sted, hvor der skulle mangle en, eller var det bare mig, der manglede en blok, eller hvad? Havde jeg placeret den forkert? Jeg kunne i hvert fald ikke se den. Nå, det er selvfølgelig lidt ærgerligt, men må ikke, det går alligevel. Der er ikke rigtig nogen, der klarer den perfekt alligevel. Men nu er det mig mod XX Galaxy Zero. Old hop, old hop. Der er hul hele vejen igennem. Okay. Den burde ikke være umulig. Det burde den altså ikke. Det siger jeg hver gang, og så er det, jeg klarer mig elendigt hver gang. Det er selvfølgelig lidt beklageligt, men sådan er det jo. Sådan der. Det ved jeg ikke. Lad os placere dem her i hjørnerne først. Sådan der, og whoopty. Den må vel sgu være der, og så der, og så... Hvordan skal det her fungere? Hvordan fungerer det her træ? Nå, jeg har en leaf mere. Nå, jeg blev da snydt af de der leaves. Klarede han den også perfekt? Nej. Det gjorde han ikke. Jeg vandt, drenge og piger. Det kunne jo ikke have været en bedre slutning end det. Men jeg vil i hvert fald gerne sige tusind tak, fordi I kiggede med på den her video. Hvis I kunne lide videoen, smid videoen et like. Smid også rigtig gerne en kommentar. Hvis I kunne tænke jer at se mere, skriv det også som en kommentar. Og så ses vi næste gang. Hej.